Appropriationskunst er en nutidig kunstretning, der skabes ud fra en skulptur fra før i tiden, sammensat med nutidige elementer, der typisk er samfundskritiske eller samfundsrelevante. Kunstretningen startede i 1980'erne i New York. Altså inddrages en kunsthistorisk værk, blandet med den nutidige hverdag, f.eks. en støvsuger eller et bord, hvilket fjerner de tidligere betydninger og fortolkninger, værket har haft, og erstatter det med nye og relevante samfundskritiske elementer. En af de mest kendte kunstnere inden for appropriationskunsten er den dansk-tyske billedkunstner Christian Lemmertz, der er kendt for sine provokerende værker, hvilket i den grad kommer til syne i skulpturen Adam Kadmon fra 1998. Vores emne er, at vi ser Hermes med Dionysos-barnet, og materialet, der er så nemlig 2 skulpturer. Den ene er i bronze i Aarhus, og den anden er i marmor i København. Og bevaringstilstanden er meget god, og selvom at skulpturen den mangler en arm, så er det meningen, så derfor så er bevaringstilstanden meget god. Det er jo kopier af den senklassiske skulptur, som formodentlig er en kopi i marmor. Men vi kan se, at der er visse ændringer i skulpturen, for eksempel af måden Hansens mave er formet på. Og stillingsmotivet, der har vi en kontrapost, og der kan vi se 4 linjer her og der. Og vi har en der, og så går det lige over der. Vi kan se, at hans krop ikke er muskuløs, og han mangler et køn. Samt mangler han også atletlommer, som ikke kommer til udtryk her. Så har han en stor mave, og er ikke slank, men lang. Han har en mildt og blidt ansigtsudtryk, som betyder, at han er meget følsom i forhold til de tidligere, vi har set. Og så er der også i hans hår en veksel mellem skygge og lys. I forhold til virkeligheden, der kan vi se, at den ikke er naturalistisk eller idealiseret, da den her skulptur er meget provokerende, fordi han ikke har et køn og har høje hæle. Og skulpturen det er en reference til den senklassiske kunst, hvor den originale skulptur blev lavet, som den her indeholder elementer fra. Okay, at han har den der høje hæl og ikke har nogen penis, men stadigvæk, at det her det skulle være en erigeret penis, som var her ved siden af. Det kan fortælle noget om kønsforvirring og kønsrollernes forandring sådan i det moderne samfund. Og så kan vi se, at den afskårede eller den mistede arm, der er på de begge skulpturer, er blevet til et åbent kødsår med vilje. Og det kan snakke om forgængelighed hos mennesket, hvordan skønhedsidealet skal se ud. Men så viser det nemlig det provokerende ved skønhedsidealet, fordi det er en anderledes skulptur. Og i antikken var manden jo meget den stærke, men her er han så blevet den bløde og meget feminin med det højhælede sko og de der manglende atletlommer, som vi kan se der. Så kan vi se babyen herovre, det er Dionysos-barnet, der er blevet lavet til en gammel mand i ansigtet, og så er han blevet stukket i siden, ligesom Kristus blev, som viser det som kristendommen. Men nedenunder er der så en erigeret penis, som man så kan se, så går en masse blod op ad træstammen. Og det viser så, at den underlagte begærlighed, der er ved hjælp af kristendom og forandring af skønhedsidealet.